The Voice 14 Awards. Kategorien Årets Fans. Præsenteret af Pepsi Max. I har skrejet, sunget, smilt og grædt. Her er de nomineret. One Direction, Directioners. Medina, Medivas. Miley Cyrus, Smilers. Christopher, Lovers. Justin Bieber, Believers. Thank you guys so much. Årets Fans er... Nu skal vi ind og overrække prisen til en person, der skal modtage den på alle fans vegne. Oh, you know that you're beautiful. You know that you're beautiful. Hey, hey mom. Hvorfor er det dig, der står her? Jamen, som repræsentant for hele fanklubben, så synes jeg, det er en stor ting, at vi kan få prisen for de bedste fans. Det er noget, som vi er rigtig, rigtig, rigtig glade for, og det er jo selvfølgelig et meget åbenlyst valg, fordi vi er bare de bedste, ikke? Jamen, det er jo ikke dig, der skal modtage den her. Nej, ikke mig, men på vegne af alle Directioners. Så tager jeg gerne imod. Ja, det er Directioners, der skal modtage prisen her, men... du er ikke den rigtige, der skal modtage den. Du giver den altså bare til din egen fans, tror jeg. Jeg tror, vi skal finde den rigtige person til at modtage den her. Oh, you know that you're beautiful. Ja. Men hvad tid kan du det, siger du? Nu, eller hvad? Jamen, så kommer vi ud til dig med sammen. Super. Godt. Nu har vi altså fundet frem til den person, som kan modtage prisen på vegne af alle fansene i Danmark. Og hun sidder på et kontor herinde, og jeg synes næsten lige, vi skal gå ind og møde hende. Hun har været med til at starte en Facebook-gruppe, som snart har 4 millioner følgere. Det er rimelig imponerende. Nej, kan du ikke fortælle om den danske fangruppe? Jo, det er en gruppe, som har enormt meget fællesskab. Det er nogen, som går op og er passioneret og dedikeret omkring det, de laver. Ja, det er et godt fællesskab, der er. Det er nogle piger, som virkelig bekymrer sig om det, der sker. Og nogen, som virkelig går ind i det med hele deres liv. Vi skal jo altså også have fundet en vinder af årets fans i Danmark. Det er Directioners. Er det rigtigt? Ja, det er det. Ah, hvor er det sejt. Hvordan tror du, pigerne kommer til at reagere på det her? Jeg tror, de synes er helt fantastisk. Det synes jeg er enormt fedt, fordi det er sådan... Det fortjener de. Det fortjener virkelig alle de her fans. De står der for One Direction hver gang. That's what makes you beautiful. Thank you. Jeg vil gerne sige kæmpe tillykke til alle de danske Directioners, som har vundet den her pris. Det er enormt fortjent, at vi sammen har vundet den, fordi I altid er så aktive og glade, og I går op i, hvad One Direction laver. Jeg er sikker på, at I også selv synes, at I virkelig fortjener den her. Så jeg vil gerne først og fremmest takke The Voice for at gøre det muligt, men også tak alle jer danske fans for altid at være aktive, især også på One Direction Danmark. Så et kæmpe stort tillykke. Det her, det har I klaret sammen. The Voice 14 Awards. Kategorien Årets Fans. Præsenteret af Pepsi Max.